David en ny besked her, hvor han har skrevet noget, så lad os lige prøve at læse det op i gang. Du mødte ikke op på klokken 20.00, som vi sagde. Hej så sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag er sendt fra min server, altså OP Prison serveren. Og hvis du aldrig har været herinde før, så synes jeg helt klart, du skal komme ind og spille i dag, for jeg kommer til at spille her i dag. Jeg kommer nok også til at streame her i dag, hvis jeg ikke har faldet, eller hvis jeg ikke falder i søvn. Det håber vi jeg ikke gør. Jeg håber i hvert fald på, at jeg kommer til at spille her i dag, og kommer til at streame lidt og sådan noget. Så hvis du gerne vil ind og spille, så er der i hvert fald IP lige oppe i højre hjørne. Det er min OP Prison server, og ja, hvis du er ny på kanalen, så er det mig, der er Noix. Jeg optager videoer hver dag, og de kommer altså ud hver dag klokken 14.30. Og jeg har taget virkelig godt imod alle de her videoer, der er kommet ud på det sidste, fordi jeg, eller ud på det sidste, fordi jeg, altså, jeg har daily uploadet, hvilket er rigtig nice, og selvfølgelig bliver jeg ved med det. Så altså, hvis du er ny på kanalen, så synes jeg ikke klart, at du skal gå ned og smide et subscribe. Og det er altså vigtigt, at du lige klikker ved den klokke ved siden af, for der er nemlig sådan en lille klokke der. Og den synes jeg altså lige, du skal klikke på. Hvis du klikker på den, så skipper du aldrig nogen af mine videoer, så er du sikker på, at du altid får mine videoer. Så skynd dig ned og klik på klokken. Og når du så har gjort det, så er det vigtigt, at du går ned og skriver i kommentaren: jeg har slået klokken til, jeg har subscribet. Fordi så kan det være, at jeg lige går ned og liker din kommentar og lige skriver velkommen ind i den her lille slags familie, eller hvad man skal kalde det. Og så selvfølgelig skal vi have nogle likes. Så hvis vi rammer 300 likes på den her video, så vil jeg blive utrolig, utrolig glad. Så gå ned og klik på den like-knap, til den bliver fuldstændig blå. Og så skal vi selvfølgelig lige have dagens subscriber, eller dagens spiller, eller hvad man skal kalde det, op på skærmen lige her. Og det er simpelthen Tykusa. Ja, det kan I selv se. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Hvis I kan finde ud af at sige det, så er I gode, for det kan jeg altså ikke. Og så har vi den samme. Nå, what? Jeg åbner den chest først. Okay, og så har vi Dylan MC. Det kan jeg nemlig godt sige. Dylan MC. Så det er Tyfnefny og Dylan MC, der er dagens spiller. Så hvis du gerne vil prøve at blive dagens spiller, slash dagens subscriber, så skal du faktisk bare komme ind og spille på serveren og klikke smid subscriber og alt det der, som I kender. Okay, så hvorfor jeg egentlig optager den her video så hurtigt, det er fordi jeg faktisk har fået en ny besked om frem, der har stjålet min pickaxe. Og jeg har fået rigtig mange beskeder fra jer derude. Eller ikke rigtig mange, nogen få nogen, og sådan, okay, måske sådan 10 stykker eller sådan noget, hvor I folk skriver, at det er mig, der har sat eller taget pickaxen. Og hvis jeg har taget pickaxen, tror I så ikke, at jeg havde brugt den igen? Altså, jeg render rundt med en starter pickaxe, og det er faktisk virkelig ikke mig, der har taget den pickaxe, og jeg ved virkelig ikke, hvem det er. Men jeg har fået en ny besked fra ham herover, imens jeg ikke har været på. Og den tænker jeg, at vi går over og kigger lige til. Og som I ser, så har jeg en beacon her. Den var simpelthen FIFA, der satte den op. Du får en mere næste gang på som undskyldning. Det var fordi hans beacon skulle han ikke ændre af en eller anden mærkelig grund. Så han satte lige en beacon på mit plot. Så den står lige her lige pay til, og så har jeg fået en mere. Jeg fik faktisk 2,5 milliarder for at have den. Så det var utrolig nice af FIFA at lige give mig 2,5 milliarder. Så jeg har faktisk rimelig mange penge. Jeg har sådan 3,54 milliarder og ligger nummer 6 i Battletop. Så jeg har okay mange penge, men der er altså nogen, der har mange flere penge, end jeg har. Og hvis vi skal over rank op priser, så kan jeg altså se, at det koster 300 milliarder for at rank op til set. Og jeg tror, at FIFA, han har næsten 100 milliarder, så han mangler 200 milliarder for at komme op i set, og så er han faktisk i prestige. Så han fortjener nogle penge herover på det her plot her, hvilket er godt nok for ham, kan man sige. Men det vi ligesom skulle komme, eller det vi ligesom kom for, det var at læse det her, som ham her makkeren eller hende, jeg ved ikke hvem der har taget den virkelig, hvis I har nogen idéer om hvem det var. Der er mange af jer, der har skrevet det dvaks, men jeg tror så ikke lige det dvaks det ud, så det jeg har lidt snakket med dvaks lidt om det. Jeg tog ham lige op i hjørnet, og sagde: dvaks, er det dig der har gjort det eller? Og han sagde: nej, det er ikke mig og sådan noget. Så jeg tror altså ikke det dvaks, det tror jeg altså ikke på. Men han har simpelthen levet en ny besked her, hvor han har skrevet noget, så lad os lige prøve at læse det op i gang. Du mødte ikke op klokken 20.00, som vi sagde, og så tænker du sikkert, der står jo i bogen, at jeg skulle møde ham klokken 20.00 over ved spawn, ved siden af spawn, og jeg mødte faktisk ikke op. Jeg havde fuldstændig glemt det, og så var jeg faldet i søvn, så jeg glemte helt at møde op med ham derover, så det var ikke særlig godt, men nu har han så givet mig en chance mere, kan jeg se, hvilket er rigtig heldigt, og det beviser også lidt, at det ikke er mig, der har taget den, på grund af, at ellers havde jeg nok mødt op, hvis det var mig, der havde taget den, fordi så havde det ligesom alle sammen været samspil, men jeg glemte simpelthen at komme klokken 20.00. Da jeg var faldet i søvn, så det var ikke så godt, men altså, det lyder til, at han har givet mig en ny chance, men jeg tænker lige, vi læser videre. Du får en chance mere, og hvis du ikke møder op denne gang, så brænder jeg din pickaxe. Sidste advarsel. Har lagt en lille gave til dig i kisten, som et lille hint omkring, hvem jeg er. Mohahaha. Hvorfor vil han give mig en lille gave? Det giver da ikke nogen mening. Mød mig om en dag kl. 20.00. Sidste chance. Okay, jeg går ud fra, at det er ved spawn stadigvæk. Det håber jeg lidt, der ellers må han jo komme og sætte noget nyt på mit plot eller sådan noget, I don't know, altså det må jo være en eller anden, der ser med, I guess. Han har givet mig min pickaxe. Ej, det er ikke min pickaxe, det her. Hvorfor har han givet mig en pickaxe, hvor der står no gang, brandvarm? Okay, så det er i hvert fald en pickaxe, der er bedre end den her. Men det er ikke lige så god som min ultra pickaxe, og der står no gang, brandvarm, og det her, det skulle være et hint. Det skulle være en hint, eller det skulle være et hint til, hvem tyven er.
der står Nogang og brandbarm. Hvordan skal det nogensinde kunne give et hint til, hvad, hvem det er? Hvis I ved, hvem det er ud fra det her, så må I meget gerne sige det, for jeg har virkelig ingen idé om, hvem det kan være. Nu tror jeg måske, jeg forstår det. Jeg tror, Nogang, det er noget, jeg plejer at sige meget, når jeg streamer. Så jeg kan ud fra, det er en, der har subscribet til mig, der har gjort det. Eller noget i den stil. Og så brandvarm, det plejer jeg tit at sige, når jeg streamer. Så det er måske en, der følger med på mine streams. Men det var da et virkelig dårligt hint, hvis det er bare en af mine subscribers. Det kan jo være en ud af 18.000, for vi lige rammede 18.000 subscribers, hvilket er fuldstændig vildt. Tusind tak derude. Jeg sætter virkelig meget pris på, at vi ramte 18.000. Det er så mange mennesker. Men så må det være en af jer derude, eller hvad? Jeg forstår det ikke helt. Altså, det mindste er, at vi får en pickaxe, der er bedre end starter pickaxen. Så den kan vi godt droppe, den gider vi ikke have. Jeg ved ikke, jeg tror bare, at det der står lige for nu. Da jeg ikke rigtig har lyst til at fjerne det. Vi skal i hvert fald stadig gennem de 100 millioner. Nu har vi så rimelig mange penge, så jeg tænker godt, at vi kan ranke op en gang. Da vi har tre, vi skal bare have 100 millioner i hvert fald. Så er vi oppe i N2. Vi skal bare have 100 millioner. Okay, 8, og så ranker vi ikke op mere. Super. Vi er Q-rank nu. Jeg kigger lige rank op priserne en gang. Q-rank, så vi er faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ranks væk for at komme i selvrank, så det vil jeg være, vi vil være rimelig godt deroppe, at det koster altså 1,2 milliarder at ranke op næste gang, og det har vi faktisk ikke engang. Nej, det koster meget mere. Det er til R-ranken, vi skal ranke op i. Shit, 5,2 milliarder, der står til, at vi mangler 4,3, så det er så mange penge, vi mangler. Men vi kan selvfølgelig lige tage vores kit, eller kit cube 1 engang, hvor vi får nogle af de ting her, dem kan vi lige over i kisten engang, tænker jeg. Så lad os lige lægge dem ind, og så har vi altså de her tre keys, vi kan åbne engang. Så lad os lige prøve at se, om vi lige kan komme over og åbne dem en gang. Og jeg tænker egentlig, at vi starter med diamond keysene, fordi det er ligesom det, der er det dårligste. Så lad os lige prøve at se, om vi kan lave parkouren. Fordi altså, jeg plejer altid at sige, at den her parkour, den er så virkelig nem, men jeg plejer alligevel altid at fail den. Men det ser ikke ud til, som om jeg failer den dag. Jeg gennemfører den 500.000 og 100.000. Nej, hvorfor får vi altid det dårligste i de her keyster? Må det typisk? Jeg gider ikke have det dårligste. Hvad er det, du vil, Marker, hva? Altså det her, det er jo vigt. Hvis der stod sådan en makker her, så er jeg tæsket ham, fordi han bare sidder og det her, det er jo vigt. Det gider jeg aldrig åbne mere, det her nogensinde. Og så ved vi alligevel godt, at jeg kommer til at åbne igen og åbne en masse lort. Altså det er jo gratis crate, så det er ikke noget, jeg har brugt penge på. Vi får 5 mil. 30%, det var måske, nej, det var faktisk så rimelig elendigt. Ja, vi må tage det og lade være, og vi har så valgt at tage det. Og vi har en reward key tilbage, så lad os lige håbe, den her reward key kan give mig noget godt. Kom så! Og så får vi bare fuld inventory af Emerald Blocks. Det er virkelig noget lort. Det var ikke noget specielt godt, jeg fik der. Det var faktisk virkelig, virkelig dårligt. Så det var faktisk rigtig dårligt. Men jeg tænker lige, vi går tilbage på mit plot her engang. Og tænker jeg lige, vi fjerner den her starter pickaxe. Den må ryge herover til FIFA's plot. Det er sikkert så nogen derovre, der kan bruge den. Så vi smider den lige herover. Den gider vi ikke have. Nu har vi jo den her Nogang pickaxe, som i hvert fald er bedre. Selvom det er lidt tavligt, han har taget den, men det var det. Og jeg ved ikke, om vi burde fjerne den her, pyramide her med beacon. Jeg ved ikke, om FIFA engang vil have, den skal stå der lige pt. Vi har i hvert fald min mine her, hvor vi kan sælge os noget, for nu sælger vi jo for en del, når vi kommer så ranket op. Se, vi allerede tjener for 500.000 der, så det er rimelig mange penge. Så lad os lige prøve at se, hvor meget vi egentlig tjener, hvis vi fylder sådan cirka et inventory op med de her blocks. Så jeg tænker lige, vi klipper til, at jeg er færdig, så vi kan sælge det, så vi ses lige om lidt. Okay, så vi har cirka fuldt et inventory op nu. Jeg tænker lige, vi spiser det her engang lige for først. Og det vil se, at vi har cirka inventory. Det tog faktisk lidt lang tid at fylde hele det her inventory op i de her blocks, fordi man ikke får så mange med den her pickaxe og sådan noget, så det er rimelig træls. Men hvis vi har fået fuld inventory nu, så tænker jeg, at vi skal også sælge og se, hvor meget vi får. Og vi får simpelthen 3,5 millioner. Så det var faktisk okay. Vi fik faktisk en del ud af det der for et fuld inventory. Det tog måske sådan et halvt. Okay, det tog så lige 2-3 minutter at få fyldt hele det her inventory op, tror jeg. Cirka det omkring i hvert fald. Og jeg ved ikke helt, skal vi bare fjerne det her. Det her, der er jump boost på. Nej, det er jump boost. Jeg ved ikke helt, nu kommer jeg til at ødelægge et eller andet, tror jeg. Jeg vil gerne have jump boost på igen. Nu har jeg ødelagt den her. Nå, okay, jeg tænker bare, at vi fjerner den igen, jeg ved det ikke. Jeg håber, det er i orden, at ja, det er i hvert fald FIFA, der har sat den der. Men nu har jeg fået mit penge, så nu gider jeg i hvert fald ikke have den her mere. Fordi den fylder og er grim på mit plot. Men det kan være, at vi selv skal sætte ind på et tidspunkt, hvor vi der også en lille slags rum til det. Og give det sådan lidt ordentligt kraftagtigt, eller sådan, så det ser lidt pænt ud. Fordi nu der ser den rimelig grim ud, så jeg tænker i hvert fald, at vi fjerner den med det samme her engang. Så skal vi også lige have beacon ned. Den koster, det koster, eller det tager lidt tid at få den her smadret. Men det er jo, hvad det er. Sådan der. Og den gik i stykker. Jeg kan ikke døde, man skulle. Nej, den er her godt nok. Beacon, fantastisk. Super. Så er den i hvert fald væk. Hvad er det her? Plot info. Så kan man simpelthen se, hvem der er en del af det her plot. Så owner, det er FIFA.
Og så kommer Sasquatch, han er med det der teamet. Altså, oh, team, det gammer han også. Og team YT, der er jeg, no ex businessman. Og Donnertegn, det er fordi jeg er så rig herinde. Woo! Og så er der nogle denies, der er DK Mikhail Kolu, han er denied. Og så er der ikke andre, der er denied. Ingen kommer. Okay, så der er det her, hvor dem, der har fået deny for plottet, der simpelthen har skrevet grimt, eller gjort sådan noget omkring deres plot, de får simpelthen kick. Så det er jo, hvad det er, kan man sige. Så ja. Okay, så vil jeg sige tusind tak, fordi I gav os med på den her video. Jeg håber, I har nydt den. Og så håber jeg, at vi snart finder ud af, hvem det her er. Og I må gerne stadigvæk blive ved med at gætte omkring, hvem I tror, det er. For nu er det jo en, der er subscribe, men det kan jo så være en ud af 18.000. Så det giver ikke rigtig nogen mening overhovedet, hvem det kan være. Men ja, altså. Lad os håbe på, at vi finder ud af det meget snart, hvem det er. Hvem hun eller han eller de er, for vi ved det faktisk ikke, hvor mange det er. Og lad os håbe på, at der ikke er bare nogen, der jumper mig i spawnen, eller et eller andet, eller beder mig om at gå med dem, eller et eller andet. Jeg håber i hvert fald bare, at det hele kommer til at gå smooth, og jeg får min pickaxe igen, og så får de 100 millioner. Så ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I gav os med. Jeg håber, at I har nydt den her video, og kunne smide et like og smide et subscribe, hvis I er ny. Og så ses vi bare i min næste video, drenge og piger. Kan I have det godt? Hej hej!